Hej alle sammen, ja, det er velkommen til. I dag der er det, vi skal spille noget Murder Mystery igen. Sammen med Markus. Yay, jeg er Bjørn Svætter, jeg har også selv en YouTube-kanal. Jeg optager ja, også selv. Ja tak. Okay, jeg vil putte link i alt det der og lære ja, alt det der. Og, ja. Ja, okay, start game. Verdens værste intro. Men hvis I ikke ved, hvem min fætter han er, så er det jo Markus. Sjovt nok. Aha. Og ja, og hvis I ikke engang ved, hvad Murder Mystery er, gå ind og se den anden video. Fordi jeg har også, jeg har ligget en anden video op, angående Murder Mystery. Mm. Ah. Jeg har ikke... Kan jeg lade være med at lægge? Tak. Ja, jeg lægger som også. Ja, tak. Det er fordi, ja, vi... Det her det er min far. Og, ja. Undskyld, hvis at, I ikke kan høre min fætter så meget, fordi han lægger ud. Gør jeg? Ja, nogle gange. Nå, lige meget. Ja, jeg har allerede... Det er en, man har sådan Steve med en græsblok på hovedet. Skulle vi mere sige en Steve pige med en græsblok på hovedet. Ja, men jeg prøver at være med at lyde. Mæh. Ja. Ah, ja. Nå, det er det vel nok også lige hurtigt perfekt tid til at sige, hvad Murder Mystery det egentlig er for noget. Murder Mystery, det er, du har der morder, du har der en detektiv. Du skal prøve at finde ud af, hvem morderen er. Ja, det skal detektiven. Og så skal detektiven skyde med morderen med sin bue. Og der vandt de. Ja, jeg vandt det. Gigi. Ej, jeg skal også lige holde os med at sige GG. Jeg er i is. Hey! Ja. 3-4. 3-5. Oh my god. Åh, men kan jeg få lov til at lade være med at lag? Innocent. Åh, men kan vi egentlig ikke bare stoppe med det her? Kan vi egentlig ikke bare stoppe med det her med at være innocent hele tiden? Nå? Hvor er det eneste? Ja. Mangler et. Jamen. Lad være med at lægge. Undskyld, det er rigtig for slækker lidt her lige nu. Ja, det samme siger jeg. Det lækker nok også, ikke? Amen. Mange FPS kan jeg på. Tak. Hvor er der en sygt ud? Jeg fandt et skud. Skal jeg gå ned nu? Nå, hvad skal vi måtte? Så ved det. Hvad er ikke, at morderen indtil ikke har dræbt nogen endnu? Lækker.
se. Hvem er med morderen? Fordi altså, sådan, han har da ikke vist sig selv frem endnu. Vel? Hvad? Næ. Fik to stykker guld. Har du fået? Åh, yay! Godt for dig. Åh nej, jeg hørte hende. Nej! Det var mig, der var morderen. Ja, det var mig, der var morderen. Dang it! Han får mig. Fik mig ikke. Jeg har ikke gjort råder for mig. Nej, altså, jeg brugte bare, hvad her. Altså, det der map, det er nok det sværeste map at være morder på. Ja. Oh! Innocent. Ja. Og skulle det selvfølgelig også... Altså, og så skulle det selvfølgelig også være på det, altså på det map, hvor jeg laggede mest. Anyway. Og så skal jeg selvfølgelig også lige holde lag nu. Jeg plejer da aldrig sådan at lægge så møg her nu. Nej, jeg plejer heller ikke at lægge. Det er nok det, jeg kan nu. Lægge. Ej, vent. Tog det ikke. Nu lukker jeg simpelthen bare lige hørende nogle programmer ned. Og der. Og se om det kan hjælpe. Wow, det er hjælp. Hjælp? Ja. Åh, oh, shoot, der kom der to. Hjælp mig. Bare lidt dør. Okay, nu er jeg sidder og sidder på alt. Hiv, hiv. Håndtaget. Bla, bla. Hvorfor gør det ikke? Nå ja, og så vil jeg vel nok også lige hos, hvad her, give den her lille, hvad her sådan. Så vil jeg vel nok også, hvad her sådan, tage den her tid med at sige. Hvis I virkelig, altså hvis I gerne vil se noget mere af det her, så må I meget gerne, hvad her, jeg har givet like, og hvorfor var det, du teleporterede os? Jeg var stadigvæk død, men jeg var stadigvæk live. Jeg kom til at trykke på den. Ja, det er lige det, som Markus han kan finde ud af, det er kun at trykke på ting, han indtægt skal, skal trykke på. Javel. Nå, lad os prøve at se. Innocent. Hader Inno. Dø, men. Jeg tror faktisk, at jeg kender det her map. Yes. Det gør jeg. Nej, jeg tror faktisk ikke engang, jeg kender det her. Det er en map, hvor man kan gemme. Er det? Nu har jeg også det. Åh, ja. Jeg nej! Stop you in the back. Bomber. Det er en med en grøn trøje på. Det kan jeg så ikke. Det er en eller anden dude med en grøn trøje på. Jeg er ikke rigtig rødlig. Men nu siger jeg det bare. Du skal da ikke have boom frem, skud af detektiv. Morderen er den lige ved siden af dig. Ja. Næsten. Oh my god. Nå, men hvis at en ikke ved, hvad mig og hvad mig og Markus vi taler om, angående man kan gemme sig her. Lad os se, om jeg kan finde ud af at finde Markus. Jeg gemmer mig ikke mere. Åh, oh, dang it. Nå, men så kan man komme herover, og så kan man gå herind. Og så hvis man lige præcis får den rigtige, hvad har sådan ting, så kan man, hvad har sådan, gemme sig 100%. Kan du lige hurtigt demonstrere det, Markus? Lige hvis jeg finder...
Egentlig ikke fordi det er verdens længste rute. Nej, yay! Nu er jeg så ikke at demonstrere. Så, flip it. Men også derovre, der kan man også gemme sig ind i armorstansene. Okay. Ja, lidt sådan der en eller anden, bare lidt længere ind her. Jeg forstår nok godt. Nej, godt. jeg har en god chance på at besikke. Ja, det er map. Du har en mega god chance for at blive det. Ja tak, jeg havde også 8. Jeg havde 8 chance. Gør 20. Nå. Jeg håber, der er nogen. Det var de her map, der var det, hvor jeg døde, hvor jeg døde, så var jeg bare lidt ræk. Ja. Jeg hader folk, der står op, hvem der var. Jeg tror bare, at man har sådan... Ja, jeg slår chatten fra snart. Hvordan gør man det? Og bare gå ind i options, så kan man jo også bare skrive en eller anden command. Og hvorfor var det så, at du stjælte mit G? Game over! Gitty! Oh, yay! Det er map! Det her, det elsker jeg. Fordi man kan finde snebolde. Endelig sandt! Mørkt! Det er mørkt! Jeg kan faktisk huske, at det var på den sidste... På den sidste video, der var det, at jeg faktisk blev morder her, og så... fik alle til at dø. Altså, Isius, der er ingen strategi her i det her, man har på det her map. Det er bare, få dig æste guld, og køb dig en potion. Ja, jeg bliver bare ved med at hoppe over de her bogreoler, til jeg falder ned og dør. Hvor går vi? Der er lige noget lag på serveren. Jeg har engang noget. Slowness! Kan jeg så i det mindste få mig en speed? 3, 2, 1. Blind! Blind mand! Hvor er det, man køber de her potions? Og ved de der mystery potions ting. Hvad jeg kan se noget. Jeg er i speed! Mystery potions? Ja, og så får der en, man har potion. Kur med blind. Hvorfor har jeg mig en eller anden lille ting med, at du måske er på, at du ikke var med her morderen? Jeg følte virkelig bare som om, at det var dig, der var morderen. Indvis. Nå, okay, Hollywood. Yes. Jeg har 4. Jeg har 4,8% chance. Jeg har 5. Hello everybody, this is PewDiePie! Innocent. Er du innocent? What? Er du innocent? Fordi jeg tror altså ikke, du er innocent. Jeg tror rigtig fast, du er morderen. Eller detektiv. Altså, du vil prøve at finde mig sådan, at du kan dræbe... nej, det kan du ikke. Okay, tak. Tak. Wait, så det ikke. Det er Steve. Det er Steve! Ah!
men jeg følte jo bare efter og så der. Nej, jeg nåede slet ikke at se, hvad der skete. Hvad skete der? Døde. Ja. Nå, men man har 4, man har 9. Please sig, at det bliver detektiv snart. 5 og 8. Kom her, boy. Jeg dræber mig selv med det samme, bare. Jeg dræber mig selv. Hvorfor? Fordi jeg ikke bliver detektiv. Du ikke? Nej! Hvad kan dræbe? Jørgen. Jeg går til, hvad har jeg, den portal, og så sige, og så hoppe ned. Jamen ja! Jamen ja! Ja! Just do it! Jamen, så, så er det flopping folk, de jo siger, hvad måder om flipping af. Jeg er glad for, at det er de her, hvad har. Åh, flip, det er måder, så der har svært fremme! Jeg har slået chatten fra. Jamen, hvorfor hopper du ikke bare ned ind? Fordi jeg vil i det mindste gerne overleve lidt tid. Han er boo! Han er også kan. Men jeg kan heller ikke. Det kan godt lide, at jeg bare står rundt og hopper. Lige der er det mere, at jeg er lidt bekymret, hvor morderen er henad. Hvordan var det, at han så ude? Ikke han kunne. Jeg tror, han havde sit hvidt sting. Nej. Jo. No. Og om et guld mere, så har jeg bu. Ja, jeg har bu. Jorden. Hey. Okay. Nå, man kan ikke engang skrive noget, når man kan. Hvad? Ingen kan skrive noget, når man kan chatten. Ah ja. Jeg havde helt glemt at. Jeg er lækker. Hvad var det? Åh ja, det her, det her map, det hedder jeg. Der er Steve, der er omvendt. Det er den map, hvor jeg prøver at drikke. Åh, hvorfor er det det, jeg helt. Altså, hvorfor kan jeg ikke blive aktiv? Jeg er innocent. Det er også. Innocent. Hvad er din hest? 4. Hvad nu? Jeg skal købe mig en hest. Hvad koster den? 3G. 3G. Dobbelt G. 3 gold. Jeg bruger det. Mere nok. Jamen, okay. Lige over og tjekker. Hest for 3. Der dræbte morderen sin allerførste. Good. Du kan købe en hest. Ja. Yeah. Ja, du kan allerede godt se mig, ikke? Er det dig? Nej. Det er slet ikke mig. Det var slet ikke mig, der lige har dræbt dig. Jeg holder øje med dig. Stop, Jørgen. Afslørt. Nej. Afslørt. Jørgen, jeg så godt, du tog dit svær ud og prøvede at slå efter. Nej, det gør nemlig ikke. Du har mistet. Men du er god til at dræbe folk. Også hurtigt. Ej! Dang it! Play again. Ej, dang it. Og så kan, altså, så kan, altså, jeg har mig en 3% chance for at blive morder. Og jeg har mig sådan en 8% chance for at være detektiv. Okay.
jeg klipper lige på det der billede op, og så viser den nu på skærmen. Hvad viser du? Altså i redigeringsprogrammet. Nå, nu kan jeg måske prøve, hvad jeg har demonstreret mig på det her map. Fordi nok ikke mere, man har så et, en kæmpe stor, man har sådan en throne room, altså en kæmpe stor, man har sådan en trone her. Så kan man også gemme sig i dem her. Det vil jeg også, Bjørn. Kan jeg lige få det for lov? Ja, det er sådan her. Sådan her kan man gemme sig i... Ja, igennem et helt spil. Det siger, så kan man ellers bare begynde at have lejlighed på sin telefon. Hvis man har sådan en. Ja, jeg tror måske, at jeg får kortet ud. Og så den her tror jeg også bare, at jeg får, hvad har sådan. Nej! Det er en med en orange, en gul ting. Og med en Rudolf næse. Altså en redstone torch. Som kniv. Og i en gul, man har jakke. Jeg kan sige til, hvis han er inde i. Oj. Nu var lidt at vente ham. Jo, ja. Han er død. Ja, så nåede jeg slet ikke engang kort noget. Ja, du er da ærgerlig. Jeg er jo hurtigt sat der. Altså, jeg har kun to, hvad har ni. Hvis jeg ikke bliver, hvad har detektiv, så er det her mit sidste game. Endelig. Sidste game. Sidste game. Jeg tror også, det bliver mit sidste game. Sidste game. Nej, bare rolig. Altså, det her det er ikke sidste game, men... Det her det er vel nok... Jo, måske sidste game. Jeg ved ikke. Jeg tror, at det vil sige, at jeg har optaget. Ja, en 22 minutter tid. Ja. Faktisk, ja. Så. Og der er meget af det, der er så fedt. Nej! Jeg tror rigtig først, det er Alex. Altså, Alex skændt. Jeg har hørt folk, der kører. Er det der en autoklikker? Fordi jeg kan da ikke bare ind. Wait. For hun... Hun er helt sikkert... Skifter hun virkelig så hurtigt, at man kun kan se det i et frame? Det kan... Altså det har... Altså det ved jeg da slet ikke engang, man kan. Nå, play again. Play again. Play again. Play again. Hvad? Sidste spil. Ja. Jeg har 2-11. Hvis jeg ikke bliver detektiv, så er det her sidste spil. Hvis det her det, altså hvis jeg, da jeg ikke bliver detektiv, hvilket jeg er. Ja. Det her er din sidste spil. Og hvis vi vinder, så er det her sidste spil. Så der var vi taler. Det var bare fedt. Ja. Læk. Ja. Altså, det lægger ikke så meget for mig. Og der var lige hurtigt en, der skrev til mig. Det er selvfølgelig dejligt. Når man ikke, altså når man har glemt, at man har lukket for Discord. Og jeg tror rigtig lige hurtigt, da jeg fik øje på morderen. Men jeg nåede ikke at se hans skinnet. Altså, der var helt sidst en, der lige hurtigt døde lige ved siden af mig. Ja. Ja, det er helt normalt. Så. Der var en der så der døde, det sidste. Der var nogen, der dræbte. Nå ja, jeg var mor, og nej, jeg er jo, flip, jeg glemte jo, at det er jo detektiven. Ja, så nu skal man ikke glemme. Undskyld, jeg glemte det. Stemmer. Hvor er det?
Er det Joker? Er det Joker? Joker, er du Porter? Porter. Nej, hvad? Åh, det er Puppet. Det er Puppet. Det er Puppet fra FNAF. Five Nights at Freddy's. Nej! Prøv at flippe den der ned, Erik. Charging. Nu ved jeg også godt, hvem det er. Nå, er det ham i den røde hat? Ja, nu ved jeg det også. Ja, det der. Ah! Nej! Okay, væk, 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 væk. Nå, no, back to hobby. Lobby, undskyld. Ja. Nu må man også sige. God video. Ja. Spil. Okay. Altså, jeg kom bare til at lave en clickbait video. Okay. Nå. No. Nu skal vi også, lave også en outro. Jeg er lobby 6. Ja, tak. Jeg tror også, at det er i lobby 6. Hvor jeg går derover, hvor vi har lavet vores intro. Så. Tak, det er det, som er det, det, man elsker, når man er i den lobby, som der er lige ved siden af. Hypixel, jeres game, det er ødelagt. Ja, tak. Men lag af. Men I må have en. Tusind tak, fordi I så med på den video. Må I have en fantastisk dag. Jo, vi ses. Husk og man har, ja, like og subscribe og alt det der, hvis I vil. Kun hvis I vil. Og husk at subscribe til ham der, den lille fine PewDiePie, som han var sidste gang. En god påskeferie. Ja, rigtig faktisk. Også en god påskeferie, og vi ses. Hej hej.